I denne video vil jeg demonstrere, hvordan du downloader et dokument, redigerer det og uploader den redigerede version. Du stiller dig i den aktuelle aktivitet, scroller ned og downloader det tilknyttede dokument. Dokumentet bliver automatisk døbt det aktuelle projekt, navn og nummer, og du vælger om nødvendigt at aktivere redigering, foretager redigeringen af dokumentet, gemmer dokumentet lokalt og lukker dokumentet ned. Herefter vælger du at uploade det udfyldte masterdokument, vælger den relevante mappe, vælger det aktuelle dokument, åbner det og uploader den redigerede version af dokumentet. Herefter vil dokumentet næste gang du åbner det være den redigerede version. Og du vil om ønskeligt igen kunne arbejde videre i dokumentet og foretage samme redigering og uploade den nye version af dokumentet.